Hej. I denne her video skal vi se nærmere på vores forskellige hovedbeskyttelser, som vi forhandler. Mit navn er Martin Hjort, og jeg er stifter og direktør i Innovate. Jeg har taget et lille udvalg med af de forskellige huer og hjelme, vi forhandler. Fælles for dem alle er, at de består af en inderhjelm, som er tyk og stødabsorberende i et mikroperforeret skummateriale, som både er blød og behagelig og åndbar at have på. På ydersiden er der forskellige farver og designs, hvor man kan vælge den efter sin egen smag, som passer en bedst. Nogle er lidt tykkere i stoffet og har lidt varmere funktion, f.eks. biberhjelmen her, som også går ned over ørerne. Og så har vi i den anden ende af varmeskalaen en sommermodel, den her der hedder Lenny Sommer, som er i en tyndere stof og er mindre varm på en sommerdag. Huerne kommer med hageremme, som kan justeres i længden, og i eksempelvis Lenny-modellen kan man også flytte positionen på, hvor hagestroppen skal sidde. I forhold til vedligeholdelse og rengøring, så anbefaler vi, at du vasker din hue i hånden og lader den lufttørre. Det sikrer både en længere levetid og at den bevarer sin pasform. På vores webshop, som er åben 24/7, kan du se alle vores modeller og størrelser. Du kan betale med kreditkort eller bestille via Air In. Tak fordi du så med.